Jeg plejer at sige, at jeg forsøger at lave en bedre version af mig selv i min musik, end jeg er i virkeligheden. Og så kan man så sige, altså, det lyder surrealistisk, eller jeg ved ikke, men for mig handler det meget om, at når jeg er ligesom mig selv, så er jeg en, der taler meget, og en, der er meget rastløs, bliver meget hurtigt overvældet af indtryk, hvorimod i min musik fokuserer jeg på meget begrænset materiale. Meget enkelt, det er meget stringent, og sådan skarpt og klinisk nærmest, har jeg lyst til at sige. Og der er et eller andet, der finder jeg simpelthen en kæmpe ro i det, altså at komponere på den måde. Men det er meget ulig mig selv, tror jeg. Jeg foretrækker helt klart at skrive til specifikke musikere. Altså, eller når jeg skriver til nogen, så er en del af arbejdet, det er simpelthen, at jeg skal kende dem. Altså, jeg skal mødes med dem nogle gange, og det er ikke bare, at jeg skriver noget tid. Jeg må skrive noget, aflevere, fedt nok, vi ses til koncerten. Det er slet ikke, jeg vil lære dem at kende. Jeg vil ligesom finde ud af, hvad deres raison d'être er, altså deres mening ved at være til stede i den her verden. Både menneskeligt, men også musikalsk. Altså, hvad er det, de tænder på musikalsk? Altså, og det kan være en pianist, der bare sådan elsker den måde, resonansen i klaver er, ikke? Sådan, det bliver jeg super... Altså, engagement hos en anden menneske bliver super fascineret af. Og entusiasme hos et andet menneske. Og også omvendt, når der er noget... Det kan jeg ikke så godt lide, fordi det lyder lidt tomt eller sådan noget. Det bliver jeg fascineret af. Der er noget med det her, den menneskelige forbindelse med egen usikkerhed, men også med nogle teknikaliteter på det instrument og sådan noget, som gør, at det får jeg lyst til at undersøge og eksponere på en eller anden måde, fordi så ved jeg, hvornår jeg skal gemme det væk, og hvornår jeg skal eksponere det. Fordi nogle gange for mig at se, er sårbarhed eller usikkerhed jo noget af det smukkeste, et menneske kan byde på. Og det er der, jeg tror, man knytter sig til det andet menneske, når man kan se, at det menneske ligesom giver noget af sig selv, eller blotter sig på en måde. Så er jeg meget fascineret af det her med at finde materiale i de forskellige instrumenter, hvor de lyder ens. Altså for eksempel i mit værk Suite, hvor der er en piccolofløjte, en oboe og en klarinet, som ligger i samme register. Og forhåbentlig er det sådan, det er i hvert fald sådan, det er det, jeg synes er sjovt at lege med, at man ikke kan høre forskel, hvornår spiller de. Fordi de spiller hele tiden det samme, men de skiftes hele tiden. Så den her leg med en virkelighed på en eller anden måde, kan jeg godt lide. Hvis jeg på nogen måde lykkes med noget af det, jeg laver, så forhåbentlig ændrer jeg folks måde at lytte på, fordi de kommer til at lytte til nogle andre ting, nogle andre farver, nogle små detaljer, som de måske ikke ville have lagt mærke til før. Det er i hvert fald mit håb. Altså, jeg har altid været fascineret af lyd eller klang. Altså lige siden jeg kan huske. Altså sådan, jeg kan huske, hvordan nogle af mine instrumenter, de der børneinstrumenter lød, da jeg var barn og sådan noget. Og jeg kan huske, at jeg som barn var lige så fascineret af en F-mol akkord i en Brahms-symfoni, ligesom jeg var fascineret af en bustet bremsede, eller en dør, der knirkede, eller alle mulige forskellige slags lyde. Og det er derfor, jeg tror måske, at når jeg for eksempel skal skrive et værk eller noget, så er det at finde en lille stump melodi af noget Mozart har lavet, eller Beethoven, eller hvem det nu er ellers, jeg finder, er også bare en celle af noget materiale, jeg bruger. Ja, så det er egentlig bare et udsagn for en eller anden form for kærlighed til lyd og klang. Altså at jeg bruger lidt for fortiden nogle gange, og prøver at forvrænge det en lille smule, eller prøver at bruge det til noget. Jeg prøver, at folk bremser op, eller jeg vil gerne fastholde folk i et øjeblik. Ikke? Altså men i det øjeblik var så nogle gange jo virkelig lang tid. Altså ligesom putte det på standby, putte det på pause, og ligesom beder folk om at få tiden til at gå en lille smule i stå, og bare sanse på en eller anden måde. Og nogle gange kan det være ubehageligt, nogle gange kan det være dejligt, nogle gange kan det være alt muligt andet.